definitionsmængde og værdimængde. Definitionsmængde er alle de tal x kan antage, og værdimængde er alle de tal y kan antage. Et eksempel på en funktion, som hedder f af x lige med x i anden. Vi starter med definitionsmængden af f. Og her ved vi, at x kan antage alle reelle tal, da der ikke er nogen regel for, at der er nogle tal, den ikke kan antage. For eksempel 0. Så derfor så hedder den fra minus uendelig til plus uendelig. Værdimængde. For at finde vores værdimængde, så skal vi finde vores toppunkt. Og ved at finde vores toppunkt, siger vi f differentieret af x lige med 0. Fordi vi ved så, at vores toppunkt derfra, og så den vej, vores parabol vender, vi ved den parabol, når det er i anden. Det er derfra, at værdimængden kan antages, altså y-værdierne. Den vender sådan cirka sådan her. Og det er så det punkt, vi vil finde. Og så starter vi med at differentiere x i anden, og det bliver så til 2x lige med 0, og så isolerer vi og dividerer med 2. Og så får vi så, at x er lige med 0. Vi kender jo så godt x, og det er jo vores definition. Men nu skal vi så have vores værdi. Det vil så sige, at vi putter 0 ind i vores formel. F af 0 er lige med 0 i anden. Og her får vi så, at vores y er 0. For 0 gange 0 er 0. Toppunkt hedder altså 0,0. Og det er så herfra, at den kan antage y-værdier. Det vil så sige, og vi ved så, at den er glad, så det vil sige, at den går den positive retning. Så vi kan tage til og med 0 til uendelig. Her har vi det så med en anden funktion, som hedder 1 over x, definitionsmængde, altså de tal, som x kan antage. Så ser vi her x. Der må ikke divideres med 0, og derved ved vi, at vores nævner ikke kan antage 0. Definitionsmængde, alle reelle tal, bortset fra 0. Og vores værdimængde, det er så alle de tal, som y kan antage, hvor de tal, som x ikke kan antage, hvis vi putter det ind i formen, kan y selvfølgelig heller ikke antage det. Og i dette tilfælde er det 0. Så det vil sige, at vores værdimængde kan altså ikke antage 0. Herved bliver det, at y kan antage alle reelle tal, bortset fra 0. Denne funktion kommer også til at være bipærden, som ser sådan her ud. Så den her vil heller aldrig nogensinde komme ind og ramme 0. Sidste funktion, f af x er lige med kvadratet af x. Vi starter med vores definitionsmængde. Definitionsmængden, det er det tal x kan antage, og her kan x antage alle positive tal. Det kan vi se, så hvis vi plotter den, så kommer den til at se sådan her ud. Og det går på en af x-aksen. Derved går den fra 0 til uendelig. Vores værdimængde også antage fra 0, det ser vi fra 0 og uendelig. Fra 0 til uendelig. Hvis det nu for eksempel havde været kvadratroden af x minus 2, så vil det nærmeste, det vil sige, at vi skal have det til at give 0, så vil x være lige med 2.
Og derved vil vores definitionsmængde hedde fra 2 til uendelig. Sammensatte funktioner. Her har jeg valgt 2 vilkårlige funktioner. Og sammensatte funktioner er 2 funktioner sat sammen. Og vi kan faktisk lave 2 forskellige funktioner ud af de her 2 funktioner. Den første funktion vil hedde f af g af x. Og den anden funktion vil hedde g af f af x. Sætter g af x ind i f af x ved den her opledning. Det vil så sige, at vi skriver f af x, som er kvadratroden af x, og så sætter vi vores funktion ind i x'et. Det vil så sige ax plus b. Og det er så det f af x er. Vores g af x er så vores g af x funktion, hvor vi har sat f af x funktion ind i. Det vil så sige, at vi siger a kvadratrod af x plus b. Og det er så vores g af f af x funktion. Og det er 2 vidt forskellige funktioner. Monotoniforhold. Vi har en vilkårlig funktion her. Og her skal vi så finde monotoniforholdet. Ved at finde monotoniforholdet siger vi funktion differentieret, så er det lige med 0. Og herved så får vi nogle punkter ud, som så vil være vores toppunkt. Og differentieret siger vi 2a plus b. Det er så vores differentieret. Og den sætter vi så lige med 0. Kan vi dividere med 2 for at få det væk. I sammenlige led herved får vi for så at finde ud af, om det er lokalt maksimum eller lokalt minimum, vi har med at gøre, så kan vi differentiere vores et tal, der er lidt mindre eller lidt højere, og så finder vi ud af, at den går fra plus til minus ved et lokalt minimum, og fra minus til plus ved et lokalt max. Og monotoniforholdet fortæller noget om, hvordan funktionen den går. Det her vil så være et lokalt maksimum, og det her vil være et lokalt minimum. Så er der også noget, der hedder vendetangenter. Og vendetangenterne, den finder vi ved at dobbeltdifferentiere. Og ved vi differentierede her før, så fik vi 2a plus b, og så skal vi så differentiere. Så differentierer vi bare den her. Og herved får vi så a. Og vendetangenten, det er det sted, hvor at der er lige til begge sider. Den stiger ikke eller falder.